en serieforbindelse kan meget, meget simpelt se sådan her ud. Det vil sige, at vi har vores spændingskilde, og så en modstand, og i serie med den en anden modstand. Der kan selvfølgelig være flere modstande, men i princippet så sidder de bare i røven på hinanden, som vores kære lærer udtrykte det. Og det kan for eksempel se sådan her ud. Gode regler til en serieforbindelse er, at strømmen altid er ens. Det vil sige, at den ampere, der løber igennem her, den løber også igennem her. Og var der flere modstande, ville det samme princip selvfølgelig gælde. Hvis man gerne vil se det som en formel, så kan man kigge her. I total lige I er 1 lige I er 2. Modstandene kan også ligge sammen. Det vil sige, at hvis vi har 100 ohm her og 50 ohm her, og gerne vil vide, hvad den totale ohm er, så lægger vi dem bare sammen, og så har vi 150 ohm i serieforbindelsen. Også illustreret her med R total lige R1 plus R2. Men vores spænding kan være forskellig. Den behøver ikke at være det. Hvis vi har to ens modstande, så vil de have samme spænding. For eksempel, hvis der på kilden er 20 volt, og det er den samme modstand, så vil de have 10 volt hver. Men er modstanden af forskellig størrelse, så vil de også have en forskellig volt. Og meget, meget let, hvis man vil regne totale volt ud, så kan man også her bare lægge dem sammen. Illustreret her med U total lige U R1 plus U R2.